Jeg vil lige give et par hint til eksamensspørgsmålet om sandsynlighedsregning. Der står noget i spørgsmålet om, at I skal fortælle om et symmetrisk sandsynlighedsfelt og argumentere for, at formlen her, at sandsynligheden kan beregnes ved antal gunstige udfald, divideret med det antal mulige udfald. Så er det selvfølgelig vigtigt, at man lige forklarer, hvad er et symmetrisk sandsynlighedsfelt. Men det kan I faktisk se i videoen i Adaptio om det. Altså det handler om, at alle udfaldene skal være lige sandsynlige. Det kan for eksempel være, at man kaster en terning, og der er jo lige stor sandsynlighed for alle udfaldene, altså om det bliver en ener, en toer eller så videre, der er lige stor sandsynlighed. Så det sandsynlighedsfelt, man får, når man kaster en terning og ser på øjetallet, det er et symmetrisk sandsynlighedsfelt. Og så kan man for eksempel beregne, hvad er sandsynligheden for at få mindre end 3, for eksempel mindre end 3 øjne, det vil sige 1 øje eller 2 øje. Jamen så kan man jo sige, hvor mange gunstige udfald er der? Ja, der må være 2, ikke? Fordi det kan være enten 1 eller 2. Det er dem, der er mindre end 3. Så der er 2 gunstige udfald, og der er 6 mulige udfald, så det må være 2 sjettedel, altså en tredjedel sandsynlighed for at få et øjetal, der er mindre end 3. Så kom med nogle konkrete eksempler her. Det kunne også være, at I kiggede på, at vi har et spil kort, og man trækker et kort tilfældigt. Hvad er sandsynligheden for, at det er en hjerter? Ja, så må man se på, hvor mange hjerter er der i kortspillet, og hvor mange kort er der i alt, og argumentere for, at det er et symmetrisk sandsynlighedsfelt, det vil sige, at hvert af kortene er lige sandsynlige at trække. Og så kan man komme med sådan nogle eksempler. Det kunne også være en lodseddel, for eksempel, at I køber et skrabelod, og så står der bagpå, kan jeg lige vise, jeg har et skrabelod her, jeg har købt og skrabet, og hvis der var 3 ens, så kunne jeg vinde, men det var der så ikke. Men når man vender skrabelodderne om, så står der som regel nogle oplysninger her. Dels så står der her, at der er 75.000 eksemplarer af det her skrabelod, og der er 2 af dem, der er en stor gevinst på, og så er der en hel masse med færre gevinster på. Men så kan man jo sige, hvad er sandsynligheden for, at jeg har fået et skrabelod med en af hovedgevinsterne? Ja, der er 2 hovedgevinster og 75.000 skrabelod, så det må være 2 gunstige udfald og 75.000 udfald eller muligheder i alt. Det vil sige 2 divideret med 75.000. Så find på nogle eksempler her. Så anden del af spørgsmålet, der skal I gøre rede for, hvordan man kan bruge kombinatorik, altså hvordan man kan beregne kombinationer og bruge det til at regne på sandsynligheder. Og igen, altså kom med et eksempel. Jeg kan for eksempel komme med et her. Lad os sige, at vi har 7 drenge og 3 piger, og at de skal danne et oprydningshold på 2 personer. Det kan være, det er nogle spejdere, som skal vælge 2 personer, der skal rydde op. Og så kan man jo se på, hvor mange muligheder er der for at danne sådan et oprydningshold på 2 personer, når man har 7 drenge og 3 piger, det vil sige 10 personer i alt. Så kan man jo sige, at okay, den første person til oprydningsholdet, den kan vi vælge på 10 måder. Den næste person kan vi så vælge, så er der kun 9 tilbage, så det må være 9 måder, og det giver jo 90 i alt. Men så har vi ikke rigtig taget højde for, at rækkefølgen er ligegyldig. Fordi hvis vi her har valgt for eksempel Ole og bagefter Peter, så kunne man jo også have valgt Peter først og så Ole. Og begge de 2 hold er faktisk talt med i den her. Så hvert hold er så at sige talt dobbelt. Så vi har både holdet bestående af Ole og Peter og af Peter og Ole. Så derfor så skal vi faktisk dividere med 2. Så der er altså 45 mulige hold. Det er faktisk en kombination, vi har valgt her. Hvis I kan huske, så har vi sådan en formel her for, på hvor mange måder kan man vælge blandt 10 personer, vælge 2 til et oprydningshold. Ja, det kan man gøre på, jeg lige skal skrive formlen op her. Den generelle formel KN, R,
Altså på hvor mange måder kan vi vælge R elementer ud af i alt N? Ja, det kan vi gøre på N fakultet divideret med R fakultet. Og hernede skal vi også dividere med N minus R fakultet. Det er den der formel, den står i jeres formelsamling blandt andet. Og hvis vi sætter ind i den formel her, jamen så får vi jo, at n her er 10. Det er, hvor mange vi har at vælge imellem. Og hvor mange skal vi vælge? Vi skal vælge 2. Så det er altså 10 fakultet divideret med r, som var 2. Og så står der n minus r, det vil sige 10 minus 2, det er 8 fakultet. Okay, det kan man jo taste ind på sin lommeregner. Den her fakultetfunktion, den er jo også på Inspire. Men vi kan lige regne det ud hernede. 10 fakultet, det er jo 10 gange 9 gange 8 gange 7 gange 6 og så videre hele vejen ned til gange 1. 2 fakultet, det er 2 gange 1. Så skal vi, der står et gangetegn her. 8 fakultet, det er jo så 8 gange 7 gange 6 og hele vejen ned til 1. Og så kan vi se, at der er nogle ting, der går ud her. 8 gange 7 gange 6 gange og så videre. Det står også hernede. Så det går ud. Så alt i alt står der altså tilbage. 10 gange 9 divideret med 2. 2 gange 1, det er jo bare 2. Og det giver jo 45. Så vi kan se, at vi får det samme som heroppe. Så vi kan altså vælge et oprydningshold på 45 måder. Der er 45 forskellige oprydningshold, vi kan danne ud fra 10 personer. Så kunne vi måske prøve at finde ud af, hvad er sandsynligheden for, at vi får valgt 2 drenge? Hvad er sandsynligheden for, at vi, hvis vi nu vælger tilfældigt, det kan godt være, at de her drenge og piger, de gider ikke at rydde op, så derfor så bliver oprydningsholdet valgt ved lodtrækning, så derfor kan man jo sige, at hver person har lige stor sandsynlighed for at blive valgt. Så hvad er sandsynligheden for, at vi får dannet et hold med 2 drenge? Ja, så kan vi faktisk bruge denne her formel heroppe, fordi vi kan finde ud af, at sandsynligheden må være antallet af gunstige udfald, det vil sige, hvor mange hold kan vi danne kun med drenge, divideret med antallet af mulige, hvor mange hold kan vi i det hele taget danne ud fra de her 10 børn. Det havde vi lige regnet ud, det var 45. Så vi har sådan set regnet nævneren ud, nu skal vi bare regne tælleren ud. Så vi skal altså finde ud af, hvor mange drengehold. Så hvor mange drengehold kan vi lave? Vi har 7 drenge, så på hvor mange måder kan vi udvælge 2 af de 7 drenge her til at komme med på oprydningsholdet? Det må jo være sådan, det er. Og der kan vi igen bruge den her formel. Hvis vi sætter ind i den, jamen det må jo så være, på hvor mange måder kan vi af 7 drenge udvælge 2 til holdet, kan vi sætte ind. Det må så være 7 fakultet divideret med 2 fakultet og 5 fakultet. Og ligesom før kan vi lige regne ud, 7 fakultet, det er 7 gange 6 gange 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1. 2 fakultet, det er 2 gange 1. 5 fakultet, det er 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1. Og så kan vi se her, at det, de her 5 gange 4 og så videre går ud med de 5 gange 4 gange 3 gange 2 og så videre, der står forneden. Så tilbage har vi altså 7 gange 6, altså 42 divideret med 2. Og det giver alt i alt 21. Så der er altså 21 drengehold. Så hvad er sandsynligheden for at få sammensat helt tilfældigt et drengehold? Kan vi skrive på den her måde, sandsynligheden for 2 drenge. Ja, det må jo så være antallet af gunstige, det vil sige, dem er der 21 af, 21 drengehold. Hvor mange hold er der i alt mulighed for? 45. Og hvis man regner det der ud, så giver det 0,47, altså 47% chance for det, eller 47% sandsynlighed for det. Så kunne vi jo på samme måde regne ud, hvad er sandsynligheden for 2 piger.
Så hvor stor er sandsynligheden for, at det her helt tilfældigt sammensatte oprydningshold består af 2 piger, når vi har 7 drenge og 3 piger i alt? Ja, så skal vi igen finde ud af, hvor mange pigehold. Ligesom vi før fandt ud af, hvor mange drengehold der var. Og nu er der jo kun 3 piger, så vi skal altså finde ud af, på hvor mange måder kan man sammensætte et oprydningshold på 2 personer, når man har 3 at vælge imellem. Så det må være K3,2. Så det må være 3 fakultet, N er 3, og divideret med 2 fakultet, gange med 3 minus 2, det er 1 fakultet. Sådan. Og det kan vi ret hurtigt regne ud, at det må være 3. Så sandsynligheden for, eller antallet af rene pigehold, det er 3. Det kan man egentlig også godt næsten tænke sig til, fordi når der kun er 3 piger, på hvor mange måder kan vi vælge 2 piger ud? Vi kan jo omformulere det til, på hvor mange måder kan vi vælge den pige, der så ikke skal være på oprydningsholdet? Ja, når der er 3 piger i alt, så er der selvfølgelig 3 muligheder for det. Så sandsynligheden for 2 piger, den er altså 3 divideret med 45, eller 0,06, altså 6%. Så kan vi se på, jamen på hvor mange måder kan vi så, eller hvad er sandsynligheden for en pige og en dreng? Så hvad er sandsynligheden for, at vi ved lodtrækning får sammensat et hold bestående af en pige og en dreng? Ja, så skal vi finde ud af, så kunne vi selvfølgelig finde ud af, hvor mange blandede hold er der. Fordi hvis vi kan finde ud af, hvor mange blandede hold, så har vi her antal gunstige, og vi ved, der er 45 hold i alt. Så hvor mange måder kan vi vælge et blandet hold? Ja, det er faktisk det er næsten lettere, end det vi gjorde før, fordi at nu skal vi altså have valgt en dreng og en pige. Og vi har 7 drenge at vælge imellem, og 3 piger. Så på hvor mange måder kan vi vælge den dreng, der skal være med på holdet? Ja, det kan vi gøre på 7 måder. Og på hvor mange måder kan vi vælge den pige, der skal være med? Ja, det kan vi gøre på 3 måder. Det vil sige, at vi har i alt 7 gange 3 kombinationer. Det er det her multiplikationsprincip. Vi skal både vælge en dreng og en pige, så ganger vi mulighederne sammen. Så der er altså 21 muligheder, eller der er 21 mulige blandede hold ud af de 45 i alt. Så derfor så er sandsynligheden for en pige og en dreng, den er altså antallet af mulige hold, gunstige hold, det er 21, og så antallet af mulige hold, det er 45, så det er 47%. Så, og så kan vi jo lige kontrollere os selv, fordi vi ved, at når vi lægger alle sandsynlighederne sammen, sandsynligheden for at få 2 drenge, sandsynligheden for at få 2 piger, og sandsynligheden for at få en dreng og en pige, så har vi jo ligesom udtømt de mulige hold, der er. Så skal sandsynlighederne til sammen give 1 eller 100%, og det kan vi se, det passer også. 47 plus 6 plus 47, det giver faktisk 100. Så alt i alt, så får vi altså at sandsynlighederne summer til 1. Ja, så det her det var et eksempel, hvor jeg kiggede på nogle kombinationer, altså hvor rækkefølgen er ligegyldig. Sådan et oprydningshold, der er rækkefølgen ligegyldig, så derfor så regnede jeg på den her formel med kombinationer. Man kunne også have lavet et eksempel med permutationer, altså hvor rækkefølgen er vigtig. Det kunne for eksempel være, at lad os sige, vi har en forening bestående af 10 medlemmer, 7 drenge og 3 piger, og de skal vælge henholdsvis en formand og en næstformand. Og her er rækkefølgen jo vigtig, fordi der er forskel på, om Ole bliver formand eller næstformand. Så det er en lidt anden måde. Men nu har I i hvert fald fået en idé måske til, hvordan I kan gribe det an. Fordi det, jeg viste her, det var jo, at jeg regnede nogle kombinationer ud. Jeg regnede ud på, hvor mange måder kan man sammensætte nogle hold. Det vil sige, det er jo noget kombinatorik. Og så kombinerede jeg det ved hjælp af den her formel til at regne sandsynlighederne ud. Altså sandsynligheder for at vælge 2 drenge eller 2 piger eller et blandet hold. Ja, jeg håber, I kan bruge det her til et eller andet. Så nu slutter jeg i hvert fald.